Når du bruger cykelhjelm, er der rigtig mange situationer, hvor du ikke gider at have din cykelhjelm med dig. Det er f.eks. når du er i supermarkedet, når du er ude at shoppe, når du er på café, når du er i byen, biografen osv. Hvis du er studerende, kan det være irriterende at have den med på studiet. Hvis du er pendler, kan det være bøvlet at have den med i tog og bus. Derfor har min makker og jeg opfundet Helmate, som nu gør det meget nemmere at bruge cykelhjelm. Det tager cirka 20 sekunder at parkere din cykelhjelm på din cykel, og det vil jeg nu demonstrere.